Hej, jeg hedder Morten, og jeg underviser i fagene kunst og grafik på Vrå Højskole. I faget kunst der får du kendskab til klassiske genrer som tegning, maleri, grafik, en masse viden om farver, om komposition, hvad er det, der gør et billede godt, hvad er det for nogle greb, vi kan benytte os af. I vores store, dejlige kunstlokale, der får du din egen arbejdsstation og dit eget bord og dit eget staffeli. Kunstlokalet på Vrå Højskole er åben 24/7. Det vil sige, at du har mulighed for at arbejde med kunst. Ikke kun i timerne, men også når du er fri. Der er rig mulighed for at kaste sig ud i det, du har lyst til at lave. Du skal vælge faget kunst på Vrå Højskole, hvis du har lyst til at lave billeder. Det handler om, det er, at du har en interesse, eller har lyst til at få interessen for at tegne og male. Det fede ved at gå på en højskole, det er, at du er sammen med mennesker, som deler den samme interesse som dig. Uanset om det er kunst, eller det er fotografi, musik, eller nogle af de andre fag, som vi tilbyder, så er du sammen med mennesker, som vil det samme som dig. Så hvis du er nysgerrig på, hvad kunst er, eller du har lyst til at fordybe dig i kunst, så tag på højskole.